Hej, jeg hedder Pila. Jeg er en 6 måneder border collie. Jeg kom til min nye familie, da jeg var 3 måneder, og så gjorde jeg ikke andet end at sove og sove og sove og sove. Og sove. En dag tog jeg med min nye ejer i stallen. Og der så jeg får for første gang. Og så bestemte jeg mig for, at jeg ville være hyrdehund. I dag vil jeg vise jer, hvad jeg laver i min stald. Her bestemmer jeg nemlig alt. Opfører jeg ikke ordentligt? Jo, her er alt, som det skal være. I dag skal vi flytte... Au! Hun stanger mig. Men min ejer passer godt på mig. Det som jeg var ved at sige var, at i dag flytter vi lidt rundt på fårene. Jeg hjælper mine ejere med at drive fårene. Et, 2 og så begynder vi. Sådan, alle på plads. Det var nemt. Så får jeg en godbid. Det har jeg også fortjent. Her slapper jeg af efter en hård arbejdsdag i stallen. Hey, hvor skal du hen? På plads med dig. Ja, på plads. Så, ja, hun ved, hvem der bestemmer her. Nej, se her. Hvad er nu det? Et lille bitte lam. Måske hun vil lege. Kom, leg med mig. Du lugter mærkeligt. Hey, hvor skal du hen? Sådan, gå tilbage til din mor. Inden vi tager hjem, sidder vi lidt inde på kaffestuen. Hey, min bold. Tak, giv mig den. Hey, under bordet. Der er du. Min bold. Ved eftermiddagstid tager vi ud og leger med min store ven Prins. Nogle gange leger vi med reb. Jeg fik det. Haha. Okay, vi kan godt lege med det sammen. Når jeg kommer hjem, vil jeg stadig lege. Jeg elsker at lege. Kom så. Kast igen. Se hvor hurtig jeg er. Men jeg elsker også at kæle. Det var så en dag i mit hundeliv. Tak for besøget. Hej hej.